Godmorgen. Nu har I haft en gang med lidt Luhmanns kommunikationsteori, og sidste gang var der nogle af jer, der havde lidt om noget om Luhmanns samfundsteori, og vi diskuterede også styring og nogle af de grundlæggende ændringer i systemteori. Og i dag skifter vi så fra samfundet som iagttagelsespunkt eller systemreference til organisationen som systemreference. Og der har I jo været inde på lidt af det tidligere på første semester, og jeg tror også, I har været inde på Luhmanns organisationsteori, videnskabsteori, tror jeg nok, en lille smule måske. Men det tager jeg ikke hensyn til, så jer, der ikke lige kan huske det, I kommer med her under omstændighed. Jeg har lavet et lille program, som handler om, at vi først starter med at kigge på Luhmanns teori om beslutninger. Hvad beslutninger er for noget mærkværdigt noget. Så kommer vi ind på forholdet mellem organisation og medlemskab. Så på forholdet mellem organisation og samfund. Det har vi strejfet i en forelæsning om polyfoni på første semester, hvis nogen af jer overhovedet kan huske det. Og i den sammenhæng så er der også et rigtig pinligt indslag, fordi I skal synge. Vi skal simpelthen synge en sang om forholdet mellem form og medie, fordi det er den eneste måde, jeg plejer at kunne få jer til at huske det på. Og I er virkelig nødt til at hjælpe mig, og det opdager I meget hurtigt, fordi jeg synger pivende falsk. Og så til sidst samler jeg op på, hvor langt vi nu er nået i forskningen omkring det, vi på første semester kaldte den polyfone organisation, lige så den står nogenlunde klar igen. Men først det her med organisationen som beslutningssystem. Så det, der er Luhmanns udgangspunkt, det er, at en organisation er et socialt system. Som et socialt system, så består den af kommunikation og intet andet end kommunikation. Det har jeg jo sagt før, men bare lige for at minde om det. Der er ingen mennesker inde i en organisation. Det eneste, der er i en organisation, er kommunikation. Vi har været inde på, hvordan forskellige kommunikationssystemer kommunikerer ved hjælp af forskellige former, ved hjælp af forskellige distinktioner. Og jeg tror faktisk, at jeg har ved sådan et tilfælde endte i at prøve at beskrive den der tilgivelseskommunikation forrige gang. Det der med, at tilgivelseskommunikation hele tiden er henvist til at folde en bestemt forskel ud, som er forskellen mellem det tilgivelige og det utilgivelige. Og hvor tilgivelseskommunikation var sådan en mærkværdig kommunikation, fordi den var funderet omkring et paradoks. Og paradokset, det var, at man jo ikke kan tilgive det, der kan tilgives, fordi det giver ligesom ingen mening. Hvorfor skal man tilgive det, der kan tilgives? Så det eneste tilgivelseskommunikationen går ud på, det er at tilgive det, man ikke kan tilgives, men det kan man jo ikke tilgives. Så vi får det paradoks, der hedder, at kun det utilgivelige er tilgiveligt. Og det betyder så til gengæld også, at tilgivelsen jo aldrig bliver endelig, fordi man kan ikke tilgive det, der ikke kan tilgives. Og det bliver ligesom motoren i tilgivelseskommunikationen, den bliver ved med hele tiden at finde på nye spørgsmål og temaer osv. Det er dens autopoetiske maskine. Så nu leder vi efter den tilsvarende maskine i organisationen. Hvad er det for en kommunikativ logik? Hvad er det for en kommunikationsform, som tvinger organisationer til at blive ved, som gør, at man ikke bare kan sige, nu har vi truffet beslutningen, og så behøver vi ikke at træffe flere beslutninger i år. Og det, som vi leder efter i organisationen, det er, at beslutningen er den grundlæggende kommunikationsform. Så organisationer er sociale systemer, der kommunikerer om beslutninger. Hvilke beslutninger skal vi lave? Men de kommunikerer også i beslutningens form. Så beslutningen repræsenterer en særlig skelne operation i organisationen. Et særligt blik. Når man kommunikerer i en organisation, så ser man verden med beslutningens briller. Når jeg underviser ikke så meget jer, men jeres forældre, skulle jeg sige, på MPG og MPA, som ligesom er sådan en efteruddannelse, de sidder alle sammen og har beslutningstagere. Og når jeg underviser dem, så har de altid beslutningsblikket på. Det vil sige, at de leder hele tiden efter noget, de kan bruge til at træffe en beslutning med. Hvis ikke
det ligesom giver mening som noget, de kan bruge til at træffe en beslutning med, så hører de bare stop. Så de er fuldstændig oversocialiseret i at være ledere og tænke, jeg skal træffe en beslutning, hvad kan jeg bruge af redskaber, hvad kan jeg bruge af begrundelser. Ja, så står der det der med, at en beslutning gør tidligere beslutninger til beslutningspræmisser, det kommer vi ind på senere. Hvis vi nu kigger på beslutningsform og siger, der kommunikeres i en form, vi kalder beslutning. Hvad er det da for en skelne operation, beslutningen benytter sig af? Hvad står der på indersiden af forskellen, og hvad står der på ydersiden af forskellen? Hvad kunne man forestille sig, at der stod på indersiden og ydersiden af forskellen? Ja, man kunne vel i det mindste forestille sig, at en beslutning laver en skelnen, der siger, nu har vi besluttet noget. Okay? Altså en skel mellem før og efter beslutningen. Hvis vi tænker ligesom kommunikationsteoretisk over, hvordan man kommunikerer beslutninger, hvordan man i kommunikationen drager en forskel om, at nu har vi besluttet, så er før beslutningen, det er i virkeligheden ikke noget, der eksisterer, før man er efter beslutningen. Det er først, man har sagt, nu har vi besluttet, at vi fører engelsk på alle fag. Alle fag, der skal eksamineres i engelsk på HA.com. Først, når vi har truffet beslutningen, så er der en situation, hvor der er før beslutningen, hvor vi kunne have truffet en anderledes beslutning. Bare lige for at gøre ikke at producere usikker. Vi har altså ikke truffet en beslutning om, at alle eksamener skal være på engelsk. Det var bare sådan. Lige pludselig hører jeg, at Mikkel vil få hammerne træt. Men hvordan er det så, at man træffer den her mellem før og efter beslutning? Hvad er det for en mere præcis forskel, som man sætter? Ja, man kunne sige, at det som en beslutning, så plejer vi lidt naivt at betragte beslutningen. Vi plejer at have en idé om, at en beslutning, den bestemmer fremtiden. Men det er vel ikke det, den gør. Der er masser af beslutninger, vi træffer sammen med vores kærester, eller i organisationer, vi er, eller et eller andet, som aldrig bliver til noget. Ikke? De fleste beslutninger, vi træffer, de fører jo ikke til noget. Så man kan ikke sige, at en beslutning bestemmer fremtiden. Det vil være håbløst naivt på et eller andet plan. Så hvad er det, en beslutning gør, hvis ikke den beslutter fremtiden? Men det, I skal forestille jer, det er, at hvis det her det er organisationen, hvor der træffes beslutninger i, så er organisationen omgivet af en masse forventninger, af en masse interaktion. Der er en masse medarbejdere, kunder og alt muligt andet, der snakker med hinanden, og de udvikler forventninger om, hvad organisationen skal. Så i og omkring en organisation er der et hav af forventninger. Og det en beslutning gør, det er, at den tager stilling til de forventninger. Den siger, din forventning gælder, men ikke alle de andres. Så det eneste en beslutning gør, det er, at den tager stilling til forventninger. Så den tuner forventninger ind. Og hvad er funktionen af det? Jo, det er, at når der er alle det her hav af forventninger, så er der også usikkerhed. For nylig meldte regeringen ud, at universiteterne skal spare 2% hver år. Det bliver efterhånden meget, når man ganger det op. Og for CBS' vedkommende bliver det omkring 60 millioner. Vi har lige været igennem en spareøvelse, hvor vi har fyret en masse forskere. Hvad kan vi fyre på, hvis ikke vi ligesom skal undervise jer? Så er der en masse usikkerhed. Der er paranoia folk, der siger, nu skal alle over 50 fyres, eller der er sådan nogle studienævnsformand, der siger, at vi afskaffer alle mundtlige eksamener, eller der er dem, der hader sekretærer og synes, at de ikke rigtig producerer noget, som siger, dem kan vi sagtens fjerne nogle stykker af. Og så er der ligesom kynikerne, der siger, at vi skal bare fjerne rockwool-laget
Det er ligesom rektor og dekanen og sådan nogle ting og sager, ikke? Men under alle omstændigheder er der en masse usikkerhed. Hvem kommer det til at ramme? Og det, som en beslutning er, at den tager stilling til alle de der forventninger, der drøner rundt. Det kan godt være, at det ikke er den rigtige beslutning. Uanset om det er den rigtige eller den forkerte beslutning, så det den gør, det er, at den absorberer usikkerhed. Så en beslutning tager stilling til forventninger og suger usikkerhed op. Så det der forhold kan man altså stille op på den her måde. Vi har organisationen, og så på organisationens yderside, der har vi alle de psykiske systemer, og vi har al den der interaktion, som udvikler forventninger. Og organisationen er simpelthen bare en maskine, der tager stilling til forventninger. Jeg er ikke færdig med logikken endnu, men bare kom med. Hvordan kan man ikke forestille sig en beslutning, der skaber usikkerhed? Det kommer jeg ind på lige om et øjeblik. Så altså en beslutning laver en sondring mellem før og efter beslutningen. Men hvordan præciserer den før og efter beslutningen? Nu har vi fundet ud af, at det handler på en eller anden måde om forventninger. Så man siger, det en beslutning gør, det er, at den prøver at fiksere forventninger. Den fikserer, at der er, efter beslutningen er taget, så kommer før beslutningen til at se ud som det hav, hvor der var en mængde af forskellige forventninger. Der var kontingente forventninger, altså forventningerne kunne være meget forskellige, de kunne være anderledes. Og nu er der taget stilling til, at nu har vi fikseret forventningen. Vi har sagt, det er denne forventning, vi går efter, men vi kunne også have truffet alle mulige andre beslutninger. Så en beslutning er en fiksering af forventninger. Men nu skal jeg så bare lige tjekke om, jeg tror godt, jeg kan svare på dit nu. Men når en beslutning fikserer forventninger og siger, dette er den forventning, vi går efter, ikke alle de andre, så synliggør den også alle de andre forventninger. Fordi det kan godt være, at på CBS lige nu, der er alle mulige forventninger, men de fleste af dem kender jeg ikke rigtigt til. Men så snart man ligesom siger, denne beslutning har vi truffet, men vi kunne have truffet en anden, så siger den altså også, at vi kunne have truffet en anden. Så den både absorberer usikkerhed, men den producerer også usikkerhed. Vi kunne have truffet en anden beslutning. Den kan stadig måske træffes om, eller et eller andet. Der er en systemteoretiker, der hedder Heinz von Foster. Vi var inde på ham lidt sidste gang. Det var ham, der lavede den der store vending i kybernetikken fra førsteordens kybernetik til andenordens kybernetik. Fra en kybernetik, hvor man tænker i trivielle systemer, til en kybernetik, hvor man tænker i kaotiske systemer. Og en af Heinz von Fosters opdagelser, det er, at de her kaotiske systemer, når de opererer, det er ikke nødvendigvis kommunikationssystemer, det kunne også være værsystemer. Så laver de ikke bare en operation. Det er som om, at det forhold, at når systemer altid har valgmuligheder til at operere forskelligt, så er det som om, at det de vælger fra, det forsvinder ikke. Det kommer til stadigvæk at eksistere i systemet som et lille monster. Han taler simpelthen om monstre eller zombier i organisationen. Og så zombierne i organisationen, det er de valgmuligheder, som systemet har haft, men ikke har benyttet sig af. De er ikke helt væk, men de er der alligevel som en slags zombier. Og man kan sige, det der kommer til at ligge herovre, de ubesluttede beslutninger, de bliver en slags zombier i organisationen, fordi de er ikke helt væk. Der vil blive ved med at være ham deroppe på 4. række, som agiterer for, at det vil være bedre at fjerne rockvulaget. Altså, så den er aldrig helt væk. Så der er hele tiden sådan noget, der summer. Der kalder det for beslutningens spøgelser. Som er sådan nogen, der sådan spøger rundt i organisationen. I kunne også forestille jer deroppe, der er i den her fine virksomhed, og
så er der besluttet en investeringsplan. Men lige præcis din idé om, hvor virksomheden skulle hen, og som vil have realiseret alle mulige visioner, den blev ikke til noget, men du bliver ved med at synes, at det var jo den, det hele handlede om. Og bliver ved med at snakke til dine kollegaer om den. På den måde bliver din kommunikation en slags spøgelse i organisationen. Så de der forventninger, man ikke konfirmerer, så man ikke siger, at det er denne forventning, der gælder, de risikerer at blive sådan spøgelser i organisationen, som producerer den her usikkerhed, der gør, at en beslutning aldrig helt er en beslutning. Vi har sagt, det er den vej, vi går, og ikke de andre. Men der bliver ved med at være nogen i organisationen, der alligevel sådan går langsomt bagefter, fordi de føler sgu mere for at gå den anden vej. Og det bliver ved med at producere støj i alle mulige forskellige anledninger. Sådan en beslutning, der ser sådan ud, er paradoksal. Vi har jo allerede været inde på det paradoks, at det handler om at absorbere usikkerhed, men det producerer også usikkerhed. Men man kunne godt... Jeg kommer til at tale for hurtigt i forhold til at skrive ned. Det er jeg ligesom ikke vant. Hvis nu at en organisation også producerer usikkerhed, hvad skal en organisation så gøre med det? Det betyder jo, at der hele tiden så tvinges organisationen til at træffe den samme beslutning igen og igen, fordi at grundlaget for den, sikkerheden i den, hele tiden undermineres. Så er det faktisk rigtig svært at træffe den her beslutning. Det kommer jeg lidt mere ind på senere. Og jeg vil komme ind på det via en slags omvej om beslutningens paradoks. Så man kan allerede sige, at det er en beslutningsparadoks, at den producerer usikkerhed samtidig med den prøver at fjerne usikkerhed eller opsøge usikkerhed. Der er i hvert fald 3 paradokser i en beslutning, eller man kan opsætte beslutningsparadoks på 3 måder. Det første paradoks, der er i forbindelse med beslutninger, det er kun spørgsmål, der er ubesluttelige, kan besluttes. Det viser det her med usikkerhed måske meget godt. Netop fordi, at der jo ikke, man kan ikke ligesom have en forventning ud og udradere de andre. Så kan en beslutning ikke rigtig besluttes. Det er ubeslutteligt. Man kan ikke ligesom afgøre det en gang for alle. Det bliver ved med at være der. Men det er også sådan et kalkulationsmæssigt spørgsmål. Noget beslutningsteori, måske især det, I har lært af min mikroøkonomi. Mikroøkonomi antager på en eller anden måde, at en beslutning det er et individuelt valg. Så man ser slet ikke organisationen i mikroøkonomi. Så man regner bare med, at der sidder en eller anden leder, og du skal finde ud af, hvad er prisen, som denne her vare skal have. Og så laver du en kalkyle, og så siger du, den skal koste 5 kroner. Og det er det, og du har lavet en beregning. Hvis du har lavet en beregning, hvor du har fundet ud af, at den rigtige beslutning er 5 kroner, så er det slet ikke en beslutning. Fordi så er det jo en beregning. Så kun ubesluttelige beslutninger kan besluttes. Altså man kan ikke beslutte at tyngdekraften eller sådan noget. Altså med beslutninger er man kastet ud i en valgfrihed, der ikke kan analyseres bort. Vi vender tilbage, hvorfor vi alligevel lægger så meget vægt på, at vi gerne vil analysere og kalkulere og alt muligt andet. Lige om et øjeblik, det venter jeg lige med. Der er endelig så der en anden paradoks. Det består i, at beslutninger handler om at indstille forventninger til fremtiden. Men de kan først træffes bagud. Hvad fanden mener jeg med det, at en beslutning først kan træffes bagud? Jo, vi har den der beslutning, der tager stilling til alle de her forventninger, og så siger vi den forventning og ikke alle de der andre. Men er det her så en beslutning? Hvis nu vi husker fra første gang kommunikationsteorien, Luhmanns kommunikationsteori, hvad er det, der bestemmer, om en kommunikation er en kommunikation, og hvordan der er kommunikation? Det er den næste kommunikation, ikke? Det er altid den næste kommunikation, der bestemmer, om det, som du har sagt, bare bliver en eller anden talehandling ude i luften.
Så det er den næste kommunikation, der afgør, om din talehandling er kommunikation. Det er også den næste kommunikation, der afgør, hvad for en slags kommunikation din talehandling var. Det samme gør sig gældende i beslutninger. Så selvom beslutningen siger, nu går vi den vej, så kan denne beslutning ikke beslutte det. Det er den næste beslutning, der ligesom knytter an og siger, ja, vi går den vej. Og ja, vi går den vej. Så der skal altid en ny beslutning til for at beslutte den tidligere beslutning. Det kender I godt, mange af jer, hvis nogle af jer deltager på en eller anden måde i forskellige organisationer, måske sidder i en bestyrelse, så ved I godt, hvad det er første, det er, man gør på et møde. Det er, at man træffer en beslutning, der handler om referatet. Man vedtager referatet for sidste møde. I referatet for sidste møde, der har man skrevet de beslutninger, man lavede på sidste møde. Så det første, man gør på et nyt møde, det er at beslutte de beslutninger, man besluttede på sidste møde. Og der ender man jo med, at der er nogle beslutninger, som man ikke får besluttet igen. Og så var de jo bare snak. Hvis den næste beslutning ikke siger, at den tidligere beslutning var en beslutning, så var den bare noget støj, en masse sludder, og så ender det med rigtig mange beslutninger. Så organisationer har det med, at de glemmer hele tiden de beslutninger, de har truffet, ved at de ikke bliver ved med at gentage. Og når en beslutning beslutter en tidligere beslutning, så sker der noget med den tidligere beslutning, nemlig den forvandler den tidligere beslutning til en beslutningspræmis. Det er selvfølgelig også sådan, at når en beslutning gør en tidligere beslutning til en beslutningspræmis, så producerer den nogle nye beslutningsmuligheder. Ikke? Fordi hvis du har sagt, at vi går den vej, og så næste gang vi mødes, siger vi, ja, vi går den vej. Hvordan går vi den vej? Mener du bare, at vi skal gå, eller cykle, eller flyve? Altså det vil sige, at hver beslutning åbner en kaskade af nye beslutninger. Så selv når man konfirmerer en beslutning, så åbner der sig bare en ny usikkerhed. Hvad betyder egentlig den beslutning? Karl Heinz beslutter, at alle, eller Mikkel, at alle eksamener skal være på engelsk. Og det vedtager vi som. Så mener du virkelig alle, og er der ikke noget med, at man har ret til at skrive sit speciale på dansk, og hvad skal der til? Kan ham der Åkerstrøm overhovedet eksaminere på engelsk, fordi det der vist et forfærdeligt valby-engelsk, han har. Han risikerer jo ikke at forstå, hvad det er, de studerende siger til ham, og så videre. Og så bliver der jo, så skal vi lave engelsk-test af vores undervisningsstab, for at finde ud af, om de virkelig kan være med på den, og sådan noget. Ikke? Så det avler bare en masse nye beslutninger. Så beslutninger er mærkværdige, at de på en eller anden måde prøver at absorbere usikkerhed med hensyn til fremtiden, men de kan kun træffes bagud. Og den sidste paradoks, det består i, at hvad en beslutning er, må selv besluttes. Fordi vi har det der skel mellem fikseret og åben kontingent. Men altså, jeg sagde jo ikke, hvad er kriteriet for, at vi har fikseret kontingent. Hvis nu I empirisk skal ud og kigge på en organisation, kan I så skelne mellem åben kontingent og fikseret kontingent? Hvordan kan I se forskellen? Hvordan kan en organisation se forskellen? Men det er ikke sådan en naturlig forskel, så alle organisationer træffer jo beslutninger om, hvad der skal til, for at en beslutning er en beslutning. Altså for eksempel, hvem har kompetence til at træffe hvilke beslutninger? Er det nok, at det er direktøren, der siger, jeg træffer denne beslutning? Eller skal den have været igennem bestyrelsen? Eller hvis det er særlige beslutninger, skal tillidsmanden så have været inde over? Eller hvad hvis det er en hamrende tåbelig beslutning, så alle medarbejderne ryster på hovedet, så sker der jo bare det, som vi var inde på sidste gang med styringsbegrebet. Ikke? Så står han der og siger, jeg har truffet beslutningen, ikke? Og jeg sidder og arbejder og lytter lige og tænker, det er galt Mathias, fordi vi skal have den her projekt færdig til kunden, så jeg lader den gå ind af det ene og ud af det andet. Ikke? Og så var det jo ikke nogen beslutning. Så kan han jo råbe og skrige. Men hvis ikke medarbejderen ligesom finder det meningsfuldt, det han har truffet, så bliver det ingen beslutning, og så det eneste, der lykkes ham, det er at stribe sig selv fuldstændig i organisationen og vise, at han har ingen tøj på. Så skellet mellem fikseret og kontingent
det foldes altid ind i beslutningen, så det i sig selv er en beslutning at fiksere skellet mellem fiksering og kontingens. Men at beslutte, hvordan vi sondrer mellem fikseret og åben kontingens, benytter sig jo selv af skellet mellem fikseret og åben kontingens, så vi er ude i en uendelig regres. Det er altid usikkert, hvad det er, der skal til, for at en beslutning er en beslutning. Så beslutninger handler igen en drejning på dit spørgsmål. Beslutninger handler igen om at absorbere usikkerhed. Men der er altid usikkerhed om beslutningen overhovedet er en beslutning, og om vedkommende har ret til at træffe den, og om det giver mening, og så videre og så videre. Et eksempel, der vedrører jer, som jeg synes er ligesom en af de mest forvrøvlede beslutninger, vores rektor har truffet, det var ændringen af normerne for lærerne. Det interesserer jo nok ikke jer, men vi får et bestemt antal timer for at stå og forelæse, og så har de sat den timeradio ned fra 4,5 forberedelse til 3,5 forberedelse. Men de har sagt, at det skal ikke gå fra vores tid, det er bare så det ser bedre ud i forhold til de andre universiteter, så det ikke ser ud som om vi virkelig betaler vores undervisere rigtig meget. Så vi indfører noget, vi kalder kontortid. Om så spørger jeg, den der kontortid skal vi vel også lave noget, så der kommer noget ekstra arbejde. Nej. Det er meningen, de studerende skal komme i kontortid, hvis de har lyst. Men altså, I behøver ikke at reklamere alt for højt for det. Altså, så nu har vi fået sådan nogle skilte, vi skal hænge hemmelige steder om, hvornår vi har kontortid. Sådan at vi kan hygge, ikke? Så vi har fået sådan en ordre fra rektor om at hygge, og ligesom sige, ja, jeg har kontortid, I er alle sammen velkommen på mit kontor og snakke videre om Luhmann. Det står, jeg har puttet det ind under neden på skrivebordet, og der står ligesom, det er mellem 6 og 7 om morgenen, søndag morgen. Og der har I alle sammen velkommen, ikke? Men så der kom ikke nogen, kan jeg sige til rektor. Nå, men det var godt, kunne jeg så sige, eller ja, det er jo både godt og sådan, ikke? Og så hygger vi sådan igennem der, ikke? Altså, så organisationer laver rigtig mange mærkværdige beslutninger, altså, og så finder man måder at håndtere dem på, hvor man både måske er loyal og ikke loyal. Det kan man jo så diskutere, ikke? Så der er de her 3 paradokser i beslutning. Så må jeg spørge, hvis det er så paradoksalt at træffe beslutninger, hvordan kan en organisation så overhovedet virke? Jamen, den træffer jo hele tiden beslutninger. Og de her paradokser prøver den jo at få til at se ud som nogen, der ikke er paradokser. Det er derfor, du går til mikroøkonomi. Fordi så kan du dukke op til det der møde med de andre ledere i organisationen, og så du vidste, inden du lavede din analyse, der vidste du ville gerne have, at den skulle koste 5 kroner. Ikke? Og hvordan argumenterer du over for de andre med det? Når de andre har det bedst, hvis de tror på, at du har styr på lorten. Og så vedlægger du en lille kurve, hvor det viser sig, at 5 kroner det er den mest optimale pris. Så ved at få en beslutning til at ligne en kalkyle, så kan man ligesom få den til at se mere beslutelig ud, end man ellers ikke kunne. Så alt det der, hvad kan man sige, den der besættelse af den rationelle beslutning, det handler om vores ubehag ved, hvordan verden er. Nemlig, at den er ubeslutelig. Men vi kan så få den til at se beslutelig ud på forskellige dimensioner. Så meget af de teorier, I lærer her, det er simpelthen redskaber, der kan få den ubehagelige virkelighed, at det er svært, til at se ud som om, at det er lettere. Ikke det samme med kampagneplanlægning. Det er også forestilling om, at man kan styre kommunikation, for eksempel. Det er sådan en dejlig teori. Den virker praktisk, men det praktiske i den er jo ikke, at den løser kommunikationsproblemerne. Det praktiske i den er, at den beroliger ham, der skal lave kommunikationsarbejde, med en løgn om, at man kan styre kommunikationen. Ikke? Så hvor meget halvdelen af jeres undervisning handler om at hjælpe jer med at bevare forestillingen om, at I har styr på lortet, selvom I grundlæggende ikke har det eller ikke får det. Altså, men det er jo ikke for at sige, at det er forkert. Altså, det er rigtig praktisk at berolige sig selv med den slags.
Nogle gange kan det være upraktisk, fordi det kunne være, at du kunne have fået noget mere ud af bare at have snakket om prisen, ikke? I stedet for at låse dig fast på en kalkyl. Kan du ikke lige forklare, hvad kontingens er? Kontingens, det er bare et ord for, at det kan være anderledes. Luhmann definerer det som, at noget er kontingent, når det på den ene side ikke er nødvendigt, og når på den anden side ikke alt kan lade sig gøre. Så kontingens er på den ene side, når noget ikke er nødvendigt. Det vil sige, at det ikke er nødvendigt, at det koster 5 kroner eller at træffe den beslutning. Men på den anden side, ikke alt kan lade sig gøre. Giver det mening? Så det er jo ikke en pladerballe konstruktivisme, du ved, der ligesom siger, at vi kan konstruere verden på hvad som helst måde. Fordi den har den her ting indlagt. Det kan godt være, at ingenting er nødvendigt, men det betyder jo ikke, at alt kan lade sig gøre. Ingenting er nødvendigt, men heller ikke alt kan lade sig gøre. Så det der spænd, der er, at alt kan være en lille smule anderledes, men ikke hvordan som helst. Jeg tager lige de der afparadokseringer færdige, inden I får en lille pause. Så afparadoksering, det er at få paradokset til at ligne noget, der ikke er et paradoks. Fordi det er klart, at vi kan ikke leve med hele tiden og sige, det er umuligt, altså hvad fanden skal vi stille op med det? Så organisationer prøver at få uløselige ting til at se løselige ud. De prøver at få ubesluttelige beslutninger til at se ud, som om de kan besluttes. Hvordan får man ligesom skabt en situation i en organisation, hvor at det synes muligt at sige, at vi skal gå den vej? Og grundlæggende set er der 3 strategier. Og den ene strategi er en strategi på tidsdimensionen, den anden er en strategi på sagsdimensionen, og den tredje er en strategi på socialdimensionen. Al kommunikation har 3 dimensioner. Enten kan man kommunikere om et sagsforhold, vi snakker om noget, eller også så kan man kommunikere om det sociale forhold i kommunikationen. Der er altid et socialt forhold, nogen kommunikerer med hinanden, ikke? Så der må altid være nogen, der er mig, og nogle andre, der er dig eller jer. Og der er også altid tid i kommunikationen. Kommunikationen sætter altid sin egen tid. Den differentierer mellem det, vi kan forvente os af fremtiden, og det, vi har erfaret i fortiden. Så der er altid de her 3 meningsdimensioner i kommunikation. Og når det gælder organisationer, så er der altså på hver af de her 3 dimensioner forskellige muligheder for at få en beslutning til at se beslutelig ud. På tidsdimensionen, der handler det for eksempel om at modne en beslutning. Kender I ikke det udtryk, at vi er tiden moden til en beslutning? Og så videre, ikke? At man modner en beslutning. Man kunne godt have fornemmelse af for et par dage siden, at det så ud som om, at Dansk Folkepartis mangeårige idé om at opføre grænsebomme og sådan noget, så ud som om, at tiden var moden til det. Men nu er det som om, at i dag er den tiden forpasset. Så så er det der med, når man skal få nogle andre til at gøre noget, så at foreslå det lige på det rette øjeblik. Ikke? Det er sådan en idé, man har om at skabe det rette øjeblik. Så hvordan laver man ligesom det rette øjeblik i en organisation? Hvordan skaber man en fornemmelse af nu er det nu, eller aldrig? Ikke? I en politisk situation er det for eksempel at skabe en fornemmelse af krise. At det er lige nu, vi skal handle, ellers er det for sent. Det er alarmerende at få taget stilling til miljøet, lige nu til klimaet og så videre. Ellers er det ikke 3 grader, vi taler om, så er det 10 grader og så videre. Så at skabe den der fornemmelse af urgency,
at nu er det nu. Men måske også, at langsomt få lavet beslutningen, så den næsten allerede ser ud, som om den er besluttet. Altså, det kunne være, at man laver nogle analyser. Du starter med at snakke om dine 5 kroner nede i kantinen. Så har du ligesom sået forventningen. Og så laver du en lille analyse. Du siger bare, at det er en foreløbig analyse. Det er sådan en lidt rå analyse. Og så kommer du med den. Og så laver du den helt store, og så videre, og så videre. Så langsomt får du bare ligesom skabt det der øjeblik, at du siger, og det er nu, den skal laves. Ikke? Så den der om modningen af den. Så vi prøver at modne sådan nogle beslutninger. Den anden afparadokseringsstrategi er beslutningens sagliggørelse. Nu kommer jeg næsten til at give eksempel om at blande det lidt sammen. Der ligger jo også en sagliggørelse i det. Det er at få det til at ligne en kalkyle. Det er at få det til at se ud som, at man er ens beslutning. Det er egentlig ikke min beslutning eller vores beslutning. Det er omverdenen, der taler. Omverdenen kræver af os, at vi reagerer og gør lige præcis det. Så hvis vi kan sørge for, at den her valgfrihed i kassen, at den ikke ligner valgfrihed, men at den ligner et imperativ fra omverdenen, vi er nødt til det, så er det meget lettere. Altså nu kunne det se ud som om, at regeringen faktisk åbner lidt mere op for flytningen presset her. Og det ser faktisk ud som om, at Dansk Folkeparti er hamrende stille. Ikke? Altså de siger ikke en fløjtende fis. De kommer ikke ud og kommenterer den lille dreng, der ligger død. Vel? Altså de er ligesom, de er godt klar over, det er sgu lettere at argumentere imod flytningen, når de ikke ligesom står for dørtasken og ser lidende ud. Ikke? Altså pludselig så er det som om, at nu gør vi det eneste, som er nødvendigt. Så må vi træffe den her beslutning, og de andre ligesom forsvinder. Det kunne også være, da Thorning kom til magten og havde lovet guld og grønne skove, og så var der ligesom en finanskrise, hun kunne påkalde, og så kunne hun derfor sige, at derfor kan jeg ikke overholde mange af løfterne. Det er ikke mig, der bryder løfterne. Det er omverdenen, der gør det. Ikke? Den sidste er social afparadoksering. Den trives især i politiske virksomheder, politiske organisationer. I politiske organisationer så er der altid kommunikation om magt. Hvem har magten? Magten må være et andet sted end der jeg er. Min institutleder, hun vil hele tiden sige, vi er nødt til at gøre sådan her, for det tror jeg Per, som vores rektor hedder, det vil han gøre. Så hvis vi gør det nu, så er vi på forkant med beslutningen. Ikke? Så vores institutleder ved, når det er lidt vanskelige beslutninger, sige, at det er slet ikke hende, der træffer beslutningen. Det er rektor. Selvom rektor endnu ikke har truffet den. Og rektor vil jo også sige, at vi går i gang med nedskæringerne nu, så er det meget lettere at håndtere den. Men faktisk er det jo ikke besluttet, for der har ikke været finanslovens vedtagelse. Men hvis man ligesom kender dem oppe i toppen, og så sidder der til møde og siger, jeg tror dem oppe i toppen, de vil sådan her. Så kan man få en beslutning til at se ud som om, den allerede er truffet, selvom den ikke er truffet. Og så er man bare dem, der implementerer en beslutning. Og det er væsentligt lettere at implementere en beslutning, end at træffe en beslutning. Så det er på den måde, man kan ligesom lave politiske spil og rænkesager i organisationer. De kører alle vejen, studienævn, you name it. Overalt er der denne her slags forsøg. Ikke? Så det er på en måde lidt også siger til, at det måske kan bruge det her til, det er jo, jamen den der, i stedet for bare at regne med, at tiden kan være moden, så forhold jeg strategisk til det. Altså det, at beslutningen faktisk er ubeslutelig, giver jo også jer som spillere i organisationer, hvad enten I ledere eller medarbejdere, noget at spille på. Fordi nu ved I, at der er ikke nogen beslutning, der bare er den beslutning, der skal træffes. Og det giver noget mulighed for jer at lege med det her. At prøve at være nogle af dem, der styrer afparadokseringerne. Der finder på at bidrage til at gøre noget modent, eller bidrage til at gøre noget et imperativ
fra omverdenen, eller bidrage til, at den beslutning, I gerne vil have truffet, der har I fået sået noget rygtedannelse om, at den kommer alligevel, og der er ikke noget at gøre og sådan noget. Det er meget lettere at banke uenige folk på plads, hvis de ved, at ham der, eller det er i virkeligheden slet ikke dig, der vil have de der 5 kroner. Det er bare, det er nogle andre, der har truffet det. Du taler på vegne af du ved, at din chef vil komme med. Så er det meget lettere for os andre at acceptere dit forslag, fordi jeg er pisse irriteret på de der kvinder, der bare altid skal have deres vilje igennem til hver. Men hvis det ikke er din vilje, men din chefs vilje, så bøjer jeg mig gerne. Jeg bøjer mig ikke for dig, men jeg bøjer mig for din chef. Ikke? Og så de der spil kan man jo godt spille i sådan nogle organisationer. De bliver spillet hele tiden. Så beslutninger er paradoksale. Beslutninger handler om at tage stilling til forventninger. Når en beslutning tager stilling til forventninger, siger vi, denne her beslutning har vi besluttet, men vi kunne have truffet alle mulige andre beslutninger. Beslutninger træffes først bagud, selvom de handler om forventningen til fremtiden. Så det er altid den næste beslutning, der beslutter, om den tidligere beslutning var en beslutning. Og også giver den yderligere retning måske. Når den næste beslutning beslutter, at den tidligere beslutning er en beslutning, så forvandles den tidligere beslutning til en beslutningspræmis. Alt, hvad der er i en organisation, er beslutninger og beslutningspræmisser. Der er ikke andet. For eksempel dem, der er ansatte i en organisation, nogen har jo besluttet, at de skal være ansat. De programmer, der er for, hvad man skal lave, de opgaver, der er, det er jo besluttede opgaver. Så alt de løsningsstrategier, man bruger, de værktøjer, man har, de arbejdstider, man har, alt i en organisation er jo besluttede beslutninger. Så man kan sige, at en organisation ikke er andet end et biprodukt af beslutninger, der prøver at blive besluttelige. Så når beslutninger prøver at gøre sig besluttelige, og vi prøver at afparadoksere dem, finde nogle strategier, der gør, at de ser lækre og mulige ud, og så får vi lavet nogle beslutninger, og så får vi gjort nogle beslutninger til beslutningspræmisser, så skaber vi organisation. Så organisationen er en effekt af al den her beslutningskommunikation. Så altså, alt hvad en organisation består af, er beslutninger og besluttede beslutninger. Giver det sådan nogen mening? Fedt. Sådan noget som ideologi for eksempel, vil det være sådan en omverdens Ja, det kunne man godt måske forestille sig. Altså, hvad tænker du mere præcist? Jeg tænker, det må være en af de ting, man netop kan afparadoksere. Måske eller blive så bare små forestille. Ja, især i perioder, ikke? Altså, i min pure ungdom, der var jeg medlem af Venstresocialisterne. Det findes jo ikke rigtig mere, men jeg var ligesom sådan rød front-agtig. Og der, når man henviste til den rigtige lærer, den rette lærer, ikke? Så var der jo ikke noget at gøre. Altså, nu er VS mere pluralistisk, men jeg var også i DKP i 4 dage, fordi det var dem, der var aktive på gymnasiet, og så tænkte jeg, det der Sovjet, det er jo så langt væk, det er jeg jo godt nok imod, men hvis vi kan lave nogle ændringer i gymnasiet, kunne jeg være medlem der. Så var jeg der i 4 dage, og en af de dage, hvor jeg var der, diskuterede vi det, der kaldte Albanien-spørgsmålet. Albanien var sådan et land, det var ikke en del af Sovjetunionen, det var heller ikke en del af Vesten. Hvad var det? Og jeg synes, det var en skæg debat, vi havde. Var det socialistisk eller ikke socialistisk? Var det diktatur og så videre? Så kunne vi ikke blive enige. Men jeg synes, det var fedt at diskutere, men det synes DKP'erne ikke. Fordi at de kunne godt lide ideologien, og ideologien har ingen huller. Og så sagde de, så må vi, når vi ikke kan blive enige, så må vi have en ud i vores Rødovre afdeling, var det, for at fortælle os, hvad sandheden er. Så spurgte jeg, hvorfor det? Jo, fordi op i centralkomiteen, som det hed i det kommunistiske parti, der samles al information, så derop ved de meget mere, hvordan verden ser ud, end vi gør. Og så kunne de komme ud og fortælle den eneste autoritative sandhed om verdens sammenhæng ud fra den kommunistiske ideologi. Og når Store Knud så havde
talt derop, så vidste vi alle sammen, at sådan var verden. Det var jo fuld absorbering af usikkerhed, så var der ingen usikkerhed tilbage. Så sagde jeg, der skal jeg ikke være medlem. Det er jo for helvede det, jeg kæmper imod, den her måde at tænke på. Men altså på den måde kan man godt forestille sig, at ideologier kan blive brugt, som at nogen påstår, at jeg står på den rette tro, eller et eller andet. 10 minutters pause. Har man penge, så kan man få, og har man ingen, så må man gå. Det der med, at penge lugter ikke, og at alles penge i økonomien er lige gode, så man skal ikke have medlemskort perfekt til økonomien for for ligesom at være med. Men i organisationer gælder det omvendt. Der gælder et eksklusionsprincip. Så grundlæggende set er der ingen, der har adgang til organisationers kommunikation, før at organisationen igennem en beslutning har besluttet at tildele nogen adgang. Og det gør organisationen ved at tildele medlemskab, som for eksempel er I tildelt medlemskab i HAKOM 5. semester. Så hvad er medlemskab for et størrelse? Det er det, jeg vil kort komme ind på. Så organisationen træffer en beslutning om en masse elementer. Det kunne være dens programmer, om personale, men det træffer altså også en beslutning om medlemskab. Så medlemskab er en særlig slags beslutning. Hvad er det for en slags beslutning? Jo, vi var inde på, at organisationer jo drager et skel mellem organisationer og omverden, og at de psykiske systemer aldrig er inde i organisationen. Så de psykiske systemer er på en måde omverden for organisationen. Men organisationen tildeler så nogle af de psykiske systemer medlemskab i organisationen, og derved gør de psykiske systemer kommunikationsrelevante. Men hvordan kan organisationen nu finde ud af, hvem er nu med, og hvem er nu ikke med? Men det som medlemskab er, det er også en hukommelse. Fordi det, at vi i HAKOM-studienævnet har optaget jer på HAKOM, og I er tilmeldt 5. semester, det gør også, at systemet kan huske, at det er jer, der er med. Så medlemskab er også en særlig slags organisatorisk hukommelse. Medlemskab er enheden af person og rolle. Så medlemskab husker på, at det er en bestemt person, der er medlem af organisationen. Men du er jo ikke medlem af HAKOM som Per, vel? Altså, det er jo ikke fordi, at du er Per og sød og sådan noget, at du ligesom er med. Det er jo fordi, at du har jo taget 4. semester, og så har du opfyldt adgangsbetingelser for ligesom at komme ind på 5. semester og sådan noget. Så, vi har, du er medlem her, men med henblik på noget, nemlig at være studerende og udfylde en bestemt rolle. Så medlemskab i en organisation er både en beslutning om, at organisationen har nogle særlige roller, og så er der nogle bestemte personer, der er knyttet til de roller. Og organisationen gør meget ud af at skelne mellem rolle og person. Så man er ikke ansat for den, man er. Man er ansat for at udfylde en rolle. Organisationen er egentlig ligeglad med det personlige. Den er interesseret i, om personen opfylder eller ikke opfylder sin rolle. Og når organisationen beslutter medlemskab, så er rollen på en måde et generaliseret motiv. Det er en måde at fiksere forventninger til personen på. Så man kan fx blive ansat til at være bager, så ligger der en bestemt skript, et bestemt manuskript næsten for det at udfylde rollen og være bager. Og så kan organisationen huske, hvorfor det nu er at du er ansat hos os. Det er til at være bager. Det er ikke til, at du skal blande dig i min beslutning om, hvad der skal bages. Du skal bare bage og sådan. Så det, som medlemskab gør, det er også, at den husker organisationen på, hvem er medlem. Og det betyder, at man hele tiden kan korrigere adfærd og sige,
Nu laver du ikke det, vi har aftalt, du skulle lave. Nu er du ude af rollen. Du skal lave det, der er i rollen. Så rollen er en måde, hvorpå organisationen hele tiden kan korrigere og styre sig selv. Det er klart, at sådan et medlemskab, det udfordres jo også af udviklingen i organisationerne og udviklingen i vores samfund. Og det var vi allerede inde på første semester ved nogle af de her individdiagnoser. Kan I huske dem? Sende og sådan noget. Lille klokke. Jeg holdt et lille oplæg om kærlighed og pædagogisering og sådan noget. Og der er en, der nikker. Jeg tror sgu, det er høflighed. Men altså, i moderne organisationer, der er der jo så meget omstilling, at man kan sige, at vi ikke bare forandrer på baggrund af en stabilitet, men at det eneste, der i dag er stabilt i vores organisationer, det er konstant forandring, konstant omstilling. Hvis du har konstant omstilling, hvordan kan du så arbejde med faste roller? Så moderne organisationer er udfordret på at definere, hvad medlemskab overhovedet er. Hvordan træffer man en beslutning om medlemskab, når alle præmisserne for det pågældende medlemskab hele tiden ændrer sig? Så ikke kun er beslutninger paradoksale i sig selv, men vi kan altså også med forandringspres være i sådan en situation, eller andre slags pres, at det bliver sværere simpelthen at træffe bestemte slags beslutninger. Lige hvad angår medlemskabsbeslutningen, så har organisationer jo så arbejdet hårdt på at redefinere, hvad medlemskab er. Så i dag, der har man lavet sådan et re-entry, en kopiering af skellet rolle, person ind på rollesiden, sådan at vi i dag, når vi annoncerer og sætter jobannoncer op, så står der, du skal være engageret og initiativtagende og forandringsvillig og alt det der. Så du skal selv finde ud af, hvad du laver hos os. Så vi ansætter dig til selv at finde ud af, hvorfor du er hos os. Din rolle er at definere din egen rolle. Så det generaliserede motiv, det bliver selvmotivering. Så jeg siger, du skal sgu selv motivere dig selv og finde ud af, hvad du laver i vores organisation. Og på en gang så fortsætter organisationen altså med at være organisation og have det her medlemskab som altafgørende, men samtidig har det prøvet at modificere definitionen af hvad medlemskab er for en størrelse. Så prøv at huske, at samtlige... Ja, jeg har lige en kommentar til den før. Ja, samtlige elementer i en organisation, det er jo besluttede beslutninger. Det gælder også medlemskab. Det er også en besluttet beslutning. Og det vil sige, at der er altid noget ubesluttet ved den. Men i det her tilfælde, der er det en beslutning, der både gerne vil være en beslutning, jeg vil gerne ansætte dig, men jeg vil helst ikke ansætte dig som noget bestemt. Så det er både en beslutning og en ikke-beslutning på én gang. Fordi jeg kan sgu ikke finde ud af, hvad betingelserne... Jeg har brug for nogle flere folk, men jeg ved ikke, hvordan organisationen ser ud, ikke engang i den nære fremtid. Så derfor har jeg brug for, at du er med på selv at hjælpe mig og alle de andre med at finde ud af, hvad du skal lave i organisationen. Det finder vi løbende ud af. Så jeg beslutter at gøre dig til medlem, men hvad medlemskabet indebærer, det udsætter jeg på ubestemt tid til noget, vi finder ud af sammen. Så det bliver på en måde en mærkværdig beslutning, der både vil være en beslutning og ikke vil være en beslutning i sammendrag. Vi hopper hurtigt videre til forholdet mellem organisation og samfund og forholdet mellem form og medie. Det her form og medie-halløj, det er... jeg har jo prøvet at undervise i det i 10 år, og det har aldrig lykkedes mig at lære nogen det. Alle kan huske, de blev undervist i det, de kan ikke huske, hvad det er. Det er pisse irriterende. Men jeg prøver igen i år, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt. Især er det vigtigt for jer, der er kommunikationsstuderende. Så nu prøver jeg altså den umulige opgave. Har I læst Weik? Weik, han har det der skel mellem løse og faste koblinger. Det er et skel, som man har fra en fyr, der hedder Fritz Heider. Fritz Heider kalder faste koblinger for form,
og løse koblinger kalder han for medie. Og det er den distinktion, jeg vil prøve at arbejde lidt videre med. Fritz Heider stiller sig selv spørgsmålet, hvordan erkender vi ting? Hvordan perciperer vi eller oplever vi forskellige ting? For eksempel, hvordan finder vi ud af, at det blæser? Vi kigger ud af vinduet, hvordan ser vi, at det blæser? Man kan ikke se blæsten, vel? Men som vi kommer ind på lidt senere i en sang, så kan man se træet, der bevæger sig i blæsten. Eller hvordan ser vi hinanden herinde? En forudsætning for, at vi kan se hinanden herinde, det er, at lyset er tændt. Lyset er på en måde det medie, der gør, at hver af os som former kan blive synlige. Lyset som medie gør, at formerne kan præge sig ind i mediet, præge sig ind i lyset, hvorved hver af os bliver synlig. Det kan kun lade sig gøre på grund af én ting, nemlig at lyset ikke i sig selv er synligt. Hvis vi kunne se lyset, så ville vi ikke kunne se hinanden. Jeg kan se, du sidder og tænker, nu, jeg har hoppet med på den med ubesluttelighed, men nu er jeg altså ikke med på den mere. Men på en måde er det altså hamrende banalt, ikke? Vi ser ikke lyset, men vi ser bare den refleksion, der er af lyset på tingene. Og så kan vi se tingene. Men hvis vi kunne se lyset, så ville vores øjne være fyldt med lys, og så ville vi jo ikke kunne se tingene. Nogle gange kan vi jo rent faktisk se lyset. For eksempel hvis man kører bil, og det lige har regnet, og så kommer solen og står ned, og så reflekterer solen i vejen. Pludselig kan man ikke se vejbanen, man blændes. Eller på diskotek, så er det også, man ser lyset, men man kan næsten ikke se hinanden, fordi det sker ind i øjnene og pupillerne og så videre. Det samme med, hvordan kan vi høre hinanden? Vi kan jo ikke høre, vi hører igennem luften. Luften sættes i svingninger, når nogen siger noget, så sættes luften i svingninger. Hvis luften selv var svingninger, så ville den ikke kunne bære vores lyde. Så ville vi kunne høre luften. Hvis vi kunne høre luften, kan vi ikke høre hinanden. Det kender man godt, når man er ude ved Vesterhavet, ikke? Og det blæser af helvede til. Hvad siger du, ikke? Så må man råbe meget højt og sådan noget, ikke? Det er som om, at lyden går i stykker. Så det er kun fordi luften ikke selv er i svingninger, at den kan sættes i svingninger. At luften kan fungere som et medie, der gør, at vi kan høre noget igennem den. Men hvis vi var med Andreas oppe i rumraketten, og så Andreas stiger ud uden sin dragt, vel at mærke, i rummet, sammen med en af de andre, og de så vil snakke med hinanden, så kan de ikke høre hinanden. Vel, man kan i rummet råbe lige så højt det skal være, men der er jo ikke noget, der bliver sat i svingninger, for der er ikke noget. Så man ikke høre hinanden. Der er ikke det her medie, der gør, at vi kan høre hinanden igennem. Så Fritz Heider og Luhmann siger, at medie, det er usynligt. Det er usynligt. Medie er usynligt og består af løst koblede elementer. Men det er forudsætningen for, at former kan præges ind i det og blive synlige. Og former, som for eksempel ting eller temaer, vi snakker om, så det gælder også kommunikation, det består af tæt koblede elementer. Så forholdet mellem form og medie er et forhold mellem noget, der er løst koblet, og noget, der er tæt koblet. Og der kan ikke være tæt kobling uden løse koblinger, og der kan ikke være løse koblinger uden tætte koblinger. Så i alle relationer, ikke kun kommunikation, men i særdeleshed kommunikation, er der altid en form-medie-relation. Jeg springer den næste slide over, fordi den synes jeg selv er lidt meningsløs. Den tror jeg simpelthen, den dropper jeg altså. Vi var inde på den første gang om mening, og denne her dobbelt ting, der er i mening. Vi som mennesker er kastet ud i mening. Det betyder, at vi oplever verden utrolig komplekst.
Og vi er nødt til ligesom at sige, hvor i består den kompleksitet. Altså I sidder der og prøver at lytte til, hvad fanden er det manden har gang i. Så taler han om lys, så taler han pludselig om mening, og så hopper han til noget med blæsten og annoncerer en sang, og så hvad har manden gang i. Og så I prøver desperat at få mening ud af det. Så man kan sige, at der er en kompleksitet af mening. Det er mening som medie. Og ud af den kompleksitetspres, som jeg udsætter jer for, en masse støjen, som du sidder der med åben mund, nu bliver jeg altså demotiveret. Men altså, så prøver I desperat at få mening i lortet, og presse det ned i en form, og sige, nu har jeg den. Så I laver en meningsform og siger, det er det, han mener. Ja, det forstår jeg godt. Og så snakker han videre, så forstår I det igen. Så mening er et medie. Vi kan mene alt muligt, det er komplekst, vi kan prøve at høre efter, men det fortættes i en bestemt tanke, der ligesom bliver en form. Det må være det, han mener. Det var det, vi var inde på, der hed aktualitet og potentialitet, at man aktualiserer noget, sat noget i centrum. Men når man drager den der forskel mellem noget, man sætter i centrum, og en omgivelse i form af en horisont, så er det jo et svar på mening som sådan en kompleksitetsstørrelse, der man ikke helt kan overskue. Det kommer jo også til, selvom jeg har lovet det enkle opgaver, den vi får, så er der alligevel nogen, der ringer og mailer og alt muligt, når de får HRK-opgaven, fordi den ser så kompleks ud. Og så, når der er gået lidt tid, så har man ligesom reduceret kompleksiteten i den og sagt, om det er sådan, jeg vil prøve at besvare den, ikke? Så altså, medier er løskoblede elementer, former af fastkoblede elementer. Vi har allerede været inde på et eksempel, det tror jeg tager nu, inden vi skal synge. Det er for eksempel penge. Penge er et symbolsk generaliseret medie. Nede i jeres lomme, eller sådan var det i gamle dage, nu er det hele på et kort jo, men altså, der er jo måske pengesedler og indkroner og hvad ved jeg. De er løst koblet til hinanden. De er ikke bundet til hinanden på en bestemt måde. Men når man køber en cappuccino, så pludselig så fortættes de her 15 kroner, som den koster, når man køber den inden kl. 9:30, så fortættes de i en cappuccino, i et bestemt køb. Så det her bliver den form, der præges ind i mediet penge. Så længere lander pengene igen nede i kassen, og så glemmer pengene, at de havde noget som helst at gøre med en cappuccino. Og så kan de blive brugt til alt muligt andet bagefter, og blive recirkuleret. Så der er altid sådan et form mellem form og medie. Ja, det er heller ikke forståeligt. Men nu kommer sangen. Er I parat? Og I er nødt til at synge med. Også fordi ellers så står jeg her og er rigtig, rigtig pinligt berørt. Og det går simpelthen ikke. Og det bliver også optaget på video. Og det er jo bare ligesom det ene der, ikke? Kender I sangen? Ja, for mig er den for mediesangen. Er I klar? 1, 2, 3. Blæsten kan man ikke få at se. Det er der ikke noget at gøre ved. Men når støv og visne blade flyver rundt på vej af gade, så er det let at gætte, at det blæser. Kom nu! Blæsten kan man ikke få at se. Det er der ikke noget at gøre ved. Men når møllens store vinger drejer rundt og rigtig svinger, så er det let at gætte, at det blæser. Det er simpelthen Form Medie-sang. Nu glemmer jeg ikke, at I har været undervist i Form Medie, ved ikke? Så det er det der med blæsten, at man kigger ud, man kan ikke se den, men man kan se, at blæsten har fat i vingerne, eller i bladene, eller i træet. Altså, hvis ikke der var en blæst, ville du ikke stå sådan der træet. På den anden side, man kan ikke se blæsten. Hvis man kunne se blæsten, ville man ikke kunne se træet. Og sådan er det også med kommunikation.
kommunikation benytter sig altid af et medie. Og det mest generaliserede medie, det er ligesom mening. Så over tid, så har mediet mening udviklet sig. Vi har brugt mediet mening, når vi kommunikerer, men over tid, så har der udviklet bestemte gestikker. Altså, man giver en eller anden fingeren, så vil vi vide efterhånden, hvad alle sammen fingeren betyder, eller vi har lavet en bestemt lyd, der bliver til ord. Så langsomt så udvikles der sprog. Sprog starter med at være form. Altså, det her, det er klart en form, ikke? Og at sige et eller andet ord er også klart en form. Ikke? Fordi et ord er jo, man kombinerer nogle lyde, og så bliver det et ord, så ordet bruger lyde som sit medie. Men efterhånden, som der er mange ord, så kan de jo sættes sammen på en særlig måde. Hvor mange ord er der i det danske sprog? 6.000 ord eller sådan noget. Så man kan sige, at det danske sprog er et medie, der består af 6.000 løst koblede elementer, altså ord. Og når det er muligt, så er det jo muligt at sætte dem sammen i sætninger. Så bliver sætningen en form, der vælger forskellige ord ud. Men bare fordi jeg har brugt ordet ord i mediet, så betyder det jo ikke, at du ikke kan bruge det, vel? Jeg har taget det. Ord, det er mit. Altså, så mediet forsvinder ikke, når det bliver brugt. Tværtimod, så er det med til at reproducere mediet. Så man kan ikke ligesom sige, jeg sætter mig på alle 6.000 ord, så er sproget væk, vel? Altså, det vil være fuldstændig vanvittig idé, ikke? Så på et tidspunkt begynder sproget at være dannet. Altså, først starter vi med en masse former. Man kan bare ligesom sige et ord. Fuck, eller min, eller hvad ved jeg, min kvinde, eller hvad vi nu kan forestille os sådan meget tidlig neandertal-sprog, ikke? Men der er ikke egentlig et sprog, der er bare nogle få former, der ligesom grøntende lyder, ikke? Vi kender det også godt fra katte eller hunde, der godt lidt kan kommunikere sådan at sige, rør ikke min madskål, ikke? Men efterhånden, som der er blevet rigtig mange ord, rigtig mange former af ord, så er formerne så mangfoldige, at de i sig selv til sammen danner et medie, der så muliggør en ny form, nemlig at vi kan begynde at skrive i sætninger og sammensætte sætninger osv. Så sproget muliggør skriften som form. Så efterhånden så får vi lært at skrive på alle mulige måder, og så får vi det, der hedder udbredelsesmedier. Udbredelsesmedier, det er det, som i almindelighed har lært, at det er medier. Altså de allerfleste kommunikationsbøger og medier, de underforstår, at medie, det er et udbredelsesmedie, altså tv, fjernsyn, sociale medier og alle de der ting. Alle de tekniske medier, det er udbredelsesmedier. Men i forhold til den her generelle distinktion mellem form og medier, der er de her tekniske medier bare et lag af medier. De muliggør, at man kan kommunikere med rigtig langt, og med nogen, man ikke engang kender, og så videre, ikke som fjernsyn. At lægge et eller andet på fjernsynet, og så sidder der en masse og iagttager det pågældende TV-avis, eller hvad det nu kunne være. Udbredelsen af udbredelsesmedier skaber så igen muligheden for nogle nye former, nemlig de såkaldte symbolsk generaliserede medier. Og de symbolsk generaliserede medier, var vi inde på sidste gang, det er dem, der lægger hele fundamentet for funktionel differentiering. Det er for eksempel penge, eller gældende ret, eller magt. Det er alle sammen symbolsk generaliserede medier. Symbolsk generaliserede medier gør højst usandsynlig global kommunikation mulig. Det vil sige, at vi behøver overhovedet ikke at vide noget som helst om hinanden, for at man kan kommunikere, at man skal købe en cappuccino. Jeg behøver ikke at spørge hende, der står der, om hvad hun hedder, og hvordan hendes verden ser ud, og har hun lyst til at lave cappuccino til mig i dag, og sådan noget. Altså, vi behøver ikke at vide noget som helst om hinanden. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvordan hun ser ud længere. Det er kun kvarter siden, jeg har købt den,
Men alligevel er hun helt væk, og jeg er sikker på, at jeg er også fuldstændig væk fra hende. Ikke? Altså, hvor mange af jer kan huske kassedamen eller manden i jeres Brugsen eller Netto? Det er der jo ikke nogen, der kan. Ne? Så man mødes ikke. Det er et helt anonymiseret medie, der muliggør, at folk kan kommunikere sammen, på trods af, at de intet ved om hinanden. Og vi kan gøre det globalt. Vi kan gøre det med en kineser, eller en araber, eller en der måske bor på månen, eller noget andet. Ikke? Så vores samfund udvikler hele tiden nye mediekommunikationer. Der er hele tiden nye medier, der dannes. Og hver gang et nyt medie dannes, så dannes der også muligheder for nye kommunikationsformer. Det er det, der driver samfundet grundlæggende fremad, hvis man kan sige det, eller henad, eller det udvikler det i hvert fald på en eller anden måde. 10 minutter. Så må jeg hellere speede lidt op. Men nu er resten, det er også repetition af det, I har lært på første semester. Så der tror jeg, det er nok lige sådan nogenlunde og bare gennemgå det. Så i forhold til de symbolsk generaliserede medier, der er et særligt forhold til organisationer. Organisationer er ikke subsystemer i samfundet. En privat virksomhed for eksempel er ikke et subsystem til det økonomiske system. Sådan tænker man nogle gange, men der er det ikke. Organisationer er sit eget system. Funktionssystemer er sine egne systemer. De er hinandens omverden. Et parti er ikke bare et subsystem under det politiske system. Et parti er en organisation, der har sit eget liv. Så man kan ikke iagttage virksomheder som værende noget, der er under økonomien, eller hospitaler, der er noget, der er under sundheden, eller skoler, der er noget, der er under det pædagogiske system. De er hinandens omverden, men de er koblet til hinanden. Hvordan er de koblet til hinanden? Ja, det har jeg prøvet at tegne på den måde, at de ligesom, kan I huske fra matematik, der er noget, der hedder det ikke en tangent. En tangent, det er, når en linje berører en cirkel i præcis et punkt. Så man kan sige, at funktionssystemer og organisationssystemer er tangentielt koblet. De lige præcis berører hinanden, men de er ikke en del af hinanden. Og det er de ved, at nogle gange, så er der begivenheder i organisationer, som samtidig er en begivenhed i et funktionssystem. Hvis nu du er kommunikationschef i en eller anden organisation, og du laver en kampagne om fuck jer syrere nede i Libanons newspaper, et eller andet, så er det er jo både en begivenhed i din organisation, at du designer det og sætter det fint op og så videre, men det er jo også en begivenhed i massemediesystemet. Så det bliver en begivenhed både i det funktionssystem, vi kalder massemedie, og i din organisation. Og det er ikke den samme begivenhed. For dig, der er det måske en kunde, og det er en vigtig kunde, og dem skal vi blive ved med at have. Vi bryder os godt nok ikke om holdningerne, men en vare og sådan noget, ikke? Og hvis vi byder på den her, kommer der masser af flere og sådan, ikke? Og vi har kunnet tage ekstra penge for det, fordi der var så mange, der ikke ville køre den her kampagne. Så det har vi virkelig taget os godt betalt for. Så der, eller min køb af en cappuccino kan måske både være, hvis nu jeg gav regningen til HACOM, så var det både en begivenhed i HACOM-organisationen, men også en økonomisk begivenhed. Ikke? Så det er to operationer på en gang. Når en beslutning skal beslutte noget, så er beslutningen i virkeligheden en form. Nu kan jeg ikke huske, om jeg har den med. Så er beslutningen en form, der altid må bruge et medie. Og det stabiliserer rigtig meget en beslutningsform, at det vælger et medie fra et af funktionssystemerne. Og hvis en beslutning knytter an til mediet penge, så bliver beslutningen en økonomisk beslutning. Og så farves al beslutningskommunikationen af
den kode, som pengene bærer med, nemlig den økonomiske kode betale, ikke betale. Så pludselig, når man kommunikerer i organisationen og træffer en beslutning, der er økonomisk, så kommer man til at se omverdenen som et marked, for eksempel, og så videre. Så hele ens verden begynder at bestå af økonomiske relationer, men det er stadigvæk en beslutning, man er ved at træffe. Så når organisationen benytter sig af et bestemt funktionssystem, når det træffer en beslutning, så farves organisationens beslutningssystem af det pågældende funktionssystems kode. Ja. Jeg tænker, nu siger du, at forskellige systemer, det er organisationssystemer, funktionssystemer eller andre systemer, som ligger ved siden af hinanden i jeres system. Ja. Er det kun det funktionelle, man siger det samtidig? Ja. Ja. Det er kun i det funktionelle differentierede samfund. Og samtidig snakkede vi om, at alle forskellige hierarkier, de stadigvæk var eksisterer. Ja. Så det må være i et bestemt perspektiv, at de er sidestillet, og ikke i et hvert tilfælde. Det er i et hvert tilfælde, fordi økonomi for eksempel ikke kan undertvinge sig. Økonomi kan kun kommunikere økonomisk, og kan derfor, uanset hvordan, ikke bestemme, hvordan en politisk operation giver mening. Så forskellige typer, der er sidestillet, og ikke så meget Ja, det er de forskellige operationer, operationslogikker, der ikke kan. En slags operation kan ikke påvirke en anden slags operation. Så derfor kan de ikke være i et hierarki. Det jeg så vil kigge på nu, og bare samle hurtigt op de sidste 5 minutter, det er, hvordan har det her forhold mellem form og medie udviklet sig over tid. Så det jeg vil påstå, det er, at over tid er der flere og flere organisationer, der er blevet nødt til at koble sig til flere og flere funktionssystemer på én gang. Så forholdet mellem organisation og funktionssystem har ændret sig lidt. Hvis vi kigger på den offentlige sektor, så var den formelle organisation, det var alene en, som formede rettens kode. For eksempel socialpolitikken, en socialforvaltning i 1920, den vil alene tage stilling til, har du minus 5 på brillerne, så kan du få tilskud. Hvis du ikke har minus 5, kan du ikke få tilskud. Så den vil alene vurdere sagen i økonomiens blik. Så det vil være så den formelle institution er enstemmig. Den har kun et sprog, den træffer beslutninger i. Med udviklingen af velfærdsstaten, så får vi en masse velfærdsorganisationer, der er specialiseret i at levere inden for forskellige funktionssystemer, som f.eks. hospital er specialiseret i at kommunikere i sundhedens kode, partier i politikens kode, virksomheder i økonomiens kode osv. På mange måder er de her organisationer på en gang retlige, men samtidig har retten muliggjort, at de kan prioritere et funktionssystem. Så et hospital, det kommunikerer for eksempel primært i sundhedens kode. Så et hospital beskriver sig primært i sundhedens sprog og ser hele verden og sig selv som sundhed. Så det har domineret det her sundhedssprog. Jeg kører det lidt hurtigt, men bare for at sige, at den her homofone organisation på en måde er den klassiske måde at dele verden op i. Det er derfra, vi forestiller os, at de her organisationer er subsystemer af et funktionssystem. Det er fordi, vi regner med, at der er radikal forskel på skoler og hospitaler og en forsvarsorganisation osv., fordi de hører til forskellige funktionssystemer. Men det er bare en del af ideologien på det her tidspunkt. Når vi når 1990'erne, så begynder der at være flere og flere forventninger til, at en organisation skal håndtere noget af samfundets kompleksitet ved at afveje en række hensyn fra forskellige funktionssystemer på én gang. Det gælder ikke kun offentlige organisationer, men også private virksomheder.
hvis man for eksempel er en privat virksomhed, der gerne vil give tilbud til kommunens udlicitering af børnehaver, så er det ikke nok at kommunikere i økonomiens kode, skal man også kommunikere i politikens kode og i pædagogikkens kode, for at det kan lade sig gøre. Så pludselig bliver virksomhederne til heterofone organisationer, der skal kommunikere i mange koder. En skole i dag skal ikke kun undervise, den skal også sørge for integration, den skal forebygge sundhed, den skal lave socialpolitik, der er ansat socialrådgivere. Så det vil sige, at en skole er både knyttet til et hjælpesystem, et retssystem, et sikkerhedssystem og et sundhedssystem. Men hvad er skolen så? Hvordan beskriver skolen sig så som skole? Så kan skolen ikke længere beskrive sin egen helhed, fordi der findes ikke nogen helhed af omsorg, ret, pædagogik og sundhed. Så skolen må have mange selvbeskrivelser og hoppe imellem forskellige selvbeskrivelser, og det bliver en udfordring for skolen, hvordan at afveje forskellige koder mod hinanden, og når der ikke er nogen superkode. Det er det, vi kalder polyfonorganisation eller den helt heterofone organisation. I dag er det endnu værre, fordi at i dag er der ikke bare et afgrænset antal funktionssystemer, som mange organisationer er tvunget til at koble op til. Der i dag begynder mange organisationer at sige, at funktionssystemerne er en ressource, og lad os prøve at bade det, vi nu snakker om, i forskellige perspektiver, så vi henter funktionssystemerne ind i organisationen, som repræsenterer de forskellige perspektiver, og undersøger, hvad rummer de af muligheder for innovation, eller for at træffe beslutninger, eller et eller andet. Det kunne være, at ISS Catering henter for eksempel et æstetisk perspektiv ind på mad, og så siger de, at man kan kigge på mad på mange måder, raw food og ny nordisk køkken og sådan noget. Og hver gang de kigger på et nyt æstetisk blik, så får de nye innovationsmuligheder. Men hiver de sundhedssystemet ind og snakker om maden i sundhed, så får de pludselig øje på, at de kan udvikle diæter og alt muligt andet. Hiver de noget andet, et eller andet ind, nogle etniske, jeg ved ikke, om der findes en etnisk kode, så får de øje på, at man kan lave mad til jøder, eller rødhåret, eller et eller andet, og så kan man lave innovation der. Så man pludselig betragter man ikke funktionssystemerne, som at man er sat i et krydspres, men at funktionssystemerne hver især giver en mulighed for at se på en særlig måde. De er horisonter, og når man kaster de her blikke, så åbner der sig for nye horisonter for en. Ja, det gælder for eksempel også sådan det er bare fordi jeg lige er i tidsnød, tror jeg nok, jeg synes, jeg kunne høre nogen derude. Ja, jeg er sådan set løbet tør af tid. Men det gælder også, hvis nu, at man i en skole har et barn, som man synes er et problembarn. Hvis man inviterer pædagogikken ind, så kan man snakke om det her problem på en særlig måde. Men hvis man inviterer kærligheden ind, kan man snakke på en helt anden måde. Eller omsorgen på en helt tredje måde. Eller juraen på en helt fjerde måde. Så den kommunikationsafsøgende organisation, det er en, der hele tiden inviterer forskellige funktionssystemsblikke ind for at undersøge, hvad er potentialet i funktionssystemet i forhold til denne sag og denne person, vi nu kommunikerer om. Slut. Tak for i dag. Ja.